informationer ind i systemet, som man ønsker at trække ud senere. Og hvis man ikke gør det, hvis man ikke lægger informationer ind, svarende til det, man ønsker at trække ud længere, så kan man ikke bruge de der modeller til noget. Så i din situation der, så kan man sige, ja, hvis man aldrig ønsker at adskille vinduet fra væggen, så kunne det jo nok at lægge en kode ind, der havde det samlede element, fordi det var den måde, det blev produceret på, vindue plus væg. Ikke? Men der kan godt være ham driftmanden, som vi så her til allersidst, han skal vedligeholde det her, og for ham der er vinduet jo bare et vindue. Han er ligeglad med, om det i sin tid blev lavet på en fabrik, hvor det blev sammensat, eller det blev lavet på stedet. Han skal vedligeholde vinduet. Så der er det måske vigtigt nok, det har et nummer for sig selv. Så derfor kunsten i at få lavet den her klassifikation rigtigt, det er at lægge de informationer ind, som man senere i processen, og det er jo så også inklusiv driftprocessen, kunne finde ud af at trække ud igen. Og det er jo der, hvor branchen måske skal lære, hvordan skal vi gøre det her, fordi det er lidt nyt for os i branchen at putte informationer ind allerede i forprojektering eller projektering, som nogen om 20 år skal bruge i drift. Den tanke har vi ikke haft så meget endnu. Lige nu der producerer vi oplysningerne lige til næste part, og måske knap nok end det, vi producerer bare således, så vi kan i hvert fald aflevere vores egen information, men hvordan de bruges til næste part, det tager vi ikke så meget af. Så der er en plejerutine, en måde at gøre tingene på, som lige skal bygges op, for jeg kan svare på dit spørgsmål helt præcist. Ja. Der er ikke nogen skilt imellem, hvad det er væg, hvad det er inde. Nogle steder er det bare en dæk panel, som bruger andre steder, det er et glas, hvor det er hullet igennem. Og det er det, vi skal håndtere, ja. Forskelligt. Ja. Ja, der er ingen tvivl om, at udfordringen er, og det, der er den store udfordring, det er ham, der bygger, han ser på den her facade på en måde. Ham, der skal levere den, han ser den på en anden måde. Ham, der projekterer den, han ser den på en tredje måde. Ham, der skal drifte den, han ser den på en helt fjerde måde. Så der er forskellige måder at se ind på de her ting på. Og det indeholder systemet, mulighed for at se forskelligt ind på det. Jeg kommer lidt tilbage til det lidt senere. Ja? Det går på, om det er tilkoblet mulighed for at komme med koordinater på, hvilken der hoveder. Sådan at man ønsker at projicere det ud der, hvis man vil koordinater på, sådan at der er så givet, hvad højt eller hvad. Ja, ja. Ja, altså tanken er jo sådan set, at det nummer her, det bliver knyttet til et objekt, der sidder i en bygningsmodel. Så det vil sige, at klassifikationen har i princippet en mulighed for at putte koordinatet på, men jeg vil sige, at langt de fleste tilfælde, så er det ikke klassifikationskoden, der bærer koordinatet. Det er det objekt, der sidder i en eller anden given bygningsmodel. Det har nogle egenskaber, blandt andet koordinater. Og det er egentlig der, den information ligger. Så man bygger det ikke ind i selve nummeret, men opfatter det som, nu hvis jeg lige holder tilbage til den der, koordinater, de ligger over en del af egenskaberne derovre. Og de egenskaber, de er blandt andet angivet inde i bygningsmodellerne, der hvor objekter nu hænger deroppe i XYZ, drejet med de vinkler, der nu er deroppe. Ikke? Det er nogle egenskaber, det objekt har. Men på det objekt, der er knyttet den her kode, som gør, at den ved, at det er et vindue, der sad derop. Og den ved, at for at komme fra det objekt, der sad inde i bygningsmodellet, og ned i beskrivelsen for at finde nogle data omkring det vindue, der bruger den det nummer der. Så det er egentlig det, klassifikationen går på, det er at binde de forskellige egenskaber. Dels dem, der ligger i bygningsmodellen, som kan være meget geometriorienteret, men det kunne også være andre egenskaber, der ligger derinde. Ned til de egenskaber, der ligger ned i beskrivelserne, over i de egenskaber, der ligger nede i kalkulationssystemet, som har noget med priser at gøre osv. Så opfat klassifikationskoden som være nummer, der binder det her sammen. Og i de forskellige systemer, i de forskellige aspekter, der ligger forskellige egenskaber til det objekt. Ikke? Men i princippet kan man godt, der er en mulighed for at koble koordinatet til som en del af kodningen. Jeg tror bare ikke, det er den. Jeg tror ikke, det er det, man vil gøre. Man opfatter kodningen som en egenskab ved siden af. Ja. Du tillader mig at spørge dumt, og risikerer selvfølgelig at blive misforstået, men risikerer I ikke bare at lave en, man skal være rigtig fejlfuld, det vi
Fordi er det ikke virkelig, det du beskriver der, er det ikke det, der foregår med SFB-systemet og vores venner hos Coco, der laver Sigma? Kører det ikke allerede bare med nogle barbarer og andre eller noget? Du kan sige, at SFB-verden, grunden til, at man forlod den, det var, fordi SFB har nogle fordele. Jamen, kan jeg sige, grundlæggende, da man i sin tid tog en beslutning om, at for at starte to steder, SFB har jo aldrig været implementeret som en almen gældende klassationsdel. Det har været et system, der har fungeret godt. SFB har rigtig mange fordele, har været fungeret. Mange har taget det til sig, men det har jo ikke været en officiel regel, som man skulle følge. Det har været et system, som dele af branchen har brugt. Systemet har haft en masse plusser. Systemet har også haft nogle minuser. Blandt andet på installationssiden, hvor systemet rent strukturmæssigt havde svært ved at følge med. Så det har haft nogle ulemper. Og for det er vel 10-15 år siden, der tog man en beslutning, at nu skulle man lave et nyt system, der skulle erstatte SFB, for at man ligesom skulle kompensere for de minuser, SFB havde. SFB var jo slet ikke tænkt til at blive digitalt, for eksempel. Så den her digitale tankegang, som DBK indeholder, den er ikke indbygget i SFB. SFB den er tænkt til en analog måde at behandle sagen på. Det blev udviklet tilbage i 60'erne på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke helt, om jeg er ret her, men det, vi er nok der tilbage til modulbyggeriets start. Okay, nej, men der var ikke en digital tankegang bag det dengang. Der havde bare tankegangen, at SFB-kodningen blandt andet skulle styre noget med en tegningsopbygning, og hvilke tegninger det var, der hang sammen, men tænkte ikke så meget i bygningsmodeller og objekter osv. På det tidspunkt. DBK blev så lavet for, at man ligesom kunne komme videre ud af den retning, så man kunne håndtere alle informationerne digitalt, for det er det krav, vi har i dag. Nu ved jeg ikke, om jeg vil sige, det er en DBK-fiasko, fordi succesen med DBK har jo været, at alle lige pludselig kom til at diskutere det her, hvor før i tiden, så var der ikke særlig mange, der var ude til stilling til det. Så på den måde har det jo været en rigtig god ting. Og der er jo mange ting med DBK, som jo sådan set fortsat fungerer, også som kommer til at køre videre i CCS. Men der har været nogle ting, og der er ingen tvivl om, at når man har et grundlæggende del af byggeri, grundlæggende del af hele den informationsstruktur, der er i byggeri, der bliver baseret på det, på klassifikation, så er det noget af det, der bliver diskuteret ret meget i det. Jeg kan jo selvfølgelig ikke sige, om næste version bliver indarbejdet, branchen ikke bliver. Det skal jeg ikke spå om, men jeg vil så sige, at der er stærke kræfter på, at den skal. Også som jeg sagde før, at der er faktisk rigtig mange aktører, der har implementeret DBK med stor succes. Selvom den har været diskuteret meget, så er det måske, den har været diskuteret meget af, meget teoretikere, der måske er rigtig godt styr på, hvordan man klassificerer ting, men måske ikke bruger det så meget i deres dagligdag, fordi de ikke er en del af byggebranchen som sådan. Hvor dem, der er en del af byggebranchen og ikke tænker så meget over numrene, de skal bare have et system på, jeg skal bare kunne vælge den her bling, og så flytte informationen videre, så ligger de på en struktureret måde. De har implementeret systemerne. Der er ingen tvivl om, at som jeg sagde før, at klassifikationen er først en succes, når vi ikke længere ser de numre her. Den dag, at det bare ligger nede under, og vi ikke opdager det, hvad der sker, så er vi nået i mål. Og til forskel for DBK, så er der i dag en fuld opbakning blandt de væsentligste softwareleverandører, Code Group, i blandet, til at støtte op omkring det her for indarbejdet det deres værktøj. Det, der sker for eksempel i Sigma eller Code Group, det er jo, at en softwareleverandør har udviklet en verden omkring sig selv, hvor de jo godt kan håndtere alt det her, fordi nu har de styr på al klassificering. Der sker i princippet det samme inde bag DBK og Code-Groups systemer. De klassificerer jo også, og så kan de finde rundt i det og bruge informationerne på mange forskellige måder. Og man kan jo se der, hvad succeskriteriet er. Det, der er bare målet, det er, at i stedet for den lille lukkede verden, så skal vi kunne gøre det med alt software,
uanset hvilken type software vi bruger på hvilken tidspunkt, så skal vi kunne bruge samme nummersystem. Og derfor bliver man nødt til at lave et fælles system frem for de her mere, nu tæller jeg at sige, lidt lukkede grupper, som Code Group er et rigtig godt eksempel på, hvor det kan føres hen det her. Men de har bare deres egen lille klassifikationsting inde bag deres system, der sørger for, at det hænger sammen. Men de her software-systemer har jo været, de bakker omkring CCS, som det nye system hedder. DBK blev udviklet i Danmark i sin tid. Dansk byggeklassifikation. Og det signalerede selvfølgelig via navnet egentlig meget dansk, på trods af, at det var jo baseret på internationale normer også dengang. Men det signalerede noget meget dansk. CCS, i kraft af, at Danmark nu fik udviklet DBK, så var at Danmark faktisk blev en af de nationer i verden, som egentlig er kommet rigtig langt på det her område. Og dermed er vi nu blevet kommet op i front og er med til at udvikle, hvordan den internationale klassifikationskodning kommer til at ske fremover. Og der er CCS jo en væsentlig del af det. Så det vil sige, i og med, at vi fik udviklet DBK for 5 år siden, så har vi altså fået bygget noget viden op i Danmark, som er internationalt efterlyst. Og det gør jo så, at CCS dels kan påvirke resten af verden, hvad der sker der, således at det hænger bedre sammen internationalt, og at vi kommer til at være med til at bestemme næste version af de internationale normer på det her punkt. Ikke? Og det er jo selvfølgelig også med til at sikre en vis succes. Ikke? Fordi hvis du tager Windows-producenterne, så kunne de godt være lidt vane for, skal vi bruge DBK? Det er jo kun noget i Danmark. 10% af vores omsætning ligger i Danmark, og 90% ligger i udlandet. Hvorfor skal vi overhovedet beskæftige os med det? Men hvis der kom en international kodningssystem, jamen så får vi Windows-producenterne med til at understøtte det her, fordi det gælder altså også de 90%, der ligger uden for Danmark. Så CCS vil blive næste skridt på vejen her. Men jeg er heller ikke nogen tvivl om, byggeri vender sig ikke i løbet af et halvt år til et nyt system. Det er noget, der tager lang tid, og det er noget, som jer som generation kommer til at arbejde meget med at vende byggeriet til at rigtig være digitalt. Nu vil man sige, nu har jeg været lidt aktiv på markedet efterhånden, og jeg kan da se, det som man troede, der varede et halvt år, jamen det tager typisk en generation i byggeriet, ikke? På at forandre sig. Så I vil da se at komme til at arbejde meget med det her i jeres karriere fremover og få implementeret det her i alle hjørner. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Du kan sige, nu kan jeg jo ikke svare, hvad VAS bygge eller prisbøgerne, hvad de gør. Men jeg kan ikke forestille mig, at de ikke vælger at bakke omkring CCS. I princippet bakkede de jo også omkring DBK, men stoppede jo så op, fordi de kunne se, at de her diskussioner foregik, og når der kører diskussioner, så bliver man usikker. Skal vi nu bruge et par millioner på at konvertere vores system til noget, som man sidder og diskuterer på den måde her? Forhåbentligvis med CCS, så er den usikkerhed, den bliver manet lidt i jorden, og dermed går sådan nogle systemer som VAS prisbøger, de går ind og siger, selvfølgelig vores håndterer de her DBK-koder og indbygget det. Samme med Revit, det samme med Ludok eller Sigma, og hvad vi nu ellers kan komme i tanke om af systemer, ikke? At de vil indbygge det her, fordi de kan se, der er nogle bygherrer, der vil sætte kravet, der er nogle rådgivere, der finder ud af, det er sgu smart, vi gør det her hver gang. Der er nogle entreprenører, der vil begynde at efterspørge det, fordi at det begynder at blive brugt. Og når brugerne begynder at efterspørge noget, så skal softwaren nok følge med. Fordi de skal jo, deres primære formål, det er at efterleve de krav, de får fra kunderne. Så når kunderne begynder at efterspørge det, så skal de nok følge med alle sammen, også ved at bygge data. Det her det er blot en lille illustration af den nummereringsform. Jeg vil ikke gå i detaljer i det. Dels fordi, at DBK jo er ved at blive lavet om. Så selve... Ja, det er DBK. Nej, det er ikke CCS. Det her det er DBK. Med den nedbrydning, som vi egentlig ser der, den er bare nedbrydning rent nummereringsmæssigt her. Så der er et system til nedbrydning her. CCS vil også indeholde et system
på samme måde. Blot med nogle andre numre, nogle andre koder. Så at gennemgå CSS, som det ligger nu, det har jeg ikke synes, jeg vil tage med, fordi det kan nå at blive lavet om til efteråret, hvor det udkommer i de første delelementer af det. Men grundprincipperne er det samme, at der er en strid nummer, hvor du kan putte på i et system, og så få nummereret alle dine bygningsdele. I det øjeblik, du begynder at bruge dem, og alle efterfølgende parter kan så trække informationen ud derefter. Det er også blot nogle eksempler på nogle numre, som jeg heller ikke vil selv dvæle så meget i, men det er en nummerering, hvorpå man kan se, hvad type bygnings, hvilken type bygningsdel det her det er. Hvis I skal bruge DBK, nu vil jeg ikke lave reklame for nogle specifikke firmaer her, men Rambøl, de har faktisk lavet en rigtig god DBK-fortolker, som egentlig viser lidt af, hvad den her klassifikationskode er. Forstået på den måde, at den er meget let at gå ind og klikke sig ind i en træstruktur og finde en given bygningsdel og sige klik, så har I DBK-koden der. Svaren til, hvad man gør i et system, Sigma eller Revit eller hvad pokker man nu arbejder i, så giver den koden, det er tankegangen. Således at vi som mennesker, vi klikker os ind på en logisk måde, klikker det sådan en, jeg vil have, så bliver nummeret genereret bagvedliggende, bliver påført det objekt, som vi nu har taget. Og at man så efterfølgende har et andet system, det går så ind og læser det nummer og siger, åh, det er sådan en her, det er sådan en fyr, jeg er fat i, for det kan jeg jo se på nummeret. Og så præsenterer den alle de data, den har omkring det objekt på den rigtige måde, fordi det lige præcis er et vægobjekt, den har frem for en pumpe. Så skal den præsentere information om to forskellige måder. Og Rambøls fortolker her kan også, der kan man tage en DBK-kode og lægge ind i fortolkeren, og så siger den, åh, det er et vægelement lavet af beton, du er kommet med her. Så hvis man skal se lidt perspektiverne af det her, så brug den der gang. Den er meget let at bruge, og den illustrerer meget godt, hvad målet er i det her. CSS udkommer, og de første dele af CSS udkommer i efteråret 2012, og det er det, der henrører bygningsdelen. Og det er der, hvor vi i første omgang bruger rigtig meget klassifikation. Det er også det, SFB kunne. Det var også bygningsdelen, kan du sige. CSS-DBK kan jo meget mere end bygningsdelen. Og det er jo her, hvor SFB ikke kunne ret meget mere end bygningsdelen. Den behandlede ikke bebyggelser og rum og sådan nogle andre ting. Den tog sig primært kun af bygningsdelene. Det, der sker, også en af de væsentlige ændringer fra CSS til, eller fra DBK til CSS, det er, at DBK indeholdte, i nummereringen indeholdte en hel del egenskabsdata. Så det vil sige, efterhånden som et projekt skred fremad derude, så puttede man jo mere og flere egenskaber på objektet, og dermed skiftede objektet rent faktisk nummer, fordi egenskaberne lå ned i nummeret. Det har man i CSS sagt, det må ikke ske. Det skal have et nummer, det skal holde hele vejen ind igennem. Og så putter man så egenskaber på ovenpå. Så til forskel fra den gamle, hvor egentlig klassifikationskoden voksede op sammen med egenskaberne, så er det nye system tænkt til, at det har et statisk nummer, som bærer objektet igennem hele dets levetid. Og så bliver der bare koblet flere og flere egenskaber på, som får værdier. Lige præcis. Det gør så igen, at det bliver et kæmpe stort nummer fra start af. Fordi ellers så kan du ikke en hel masse ind imellem. Ja, lige præcis. Men du har ret. Det er ret. Det sætter krav til nummeret. Ligesåvel som DBK også blev kompliceret efterhånden, som man nu fik bygget egenskaber på. Og der kommer numre på. Altså det kommer man ikke udenom. Nummeret bliver kompliceret, men så længe det computer, der kan læse det, går det nok. Igen, husk på e-mailen, hvis du går ind og kigger på det nummer. Det er så langt her. Der er ingen af os, der har nogen fjernsagelse om, hvad der står nede i alle de der normer, hvad de bruges til. Men det kan godt være eneste dag, vi bruger det. Så det med, at det bliver kompliceret, det betyder ikke så meget, bare det bliver indbygget i software. Og det er målet. Ja, det skal også ligge ind bagved i Revit, når man tager ydervæg, så hedder den lidt andet X-nummer. Ja. Og så er det ligeglad med rest. Lige præcis. Og når den ydervæg og den her ydervæg er forskellige, så får de selvfølgelig to forskellige numre. Ja, inden bagved, ikke? Men allerede i dag, der kan du diskutere på, om det er en ydervæg eller en indervæg, om det er første sal eller tredje sal, om der er vindue i, eller hvad verden du har. Det kan du allerede i dag. Det kan du allerede i dag, inde i Revit.
Altså, igen, der er nogle af de her ting, som du kan sige, de er der allerede i dag. Altså, Revit har jo også nogle egenskaber. De har også noget klassificering i sig selv, forstået på den måde. De har forskellige objekttyper, ikke? Det er jo også en, de har vægobjekter, de har vinduesobjekter osv. Det er jo også en form for klassificering. Og inde bag ved Revit er der også nogle numre, der holder styr på, at hvad er det vindue eller vægobjekter og sådan noget. Så det er jo ikke fordi, at de her tanker er fremmede. Det er bare her, det er, at der skal være nogle ting, der binder det hele sammen, ikke? Du kan sige, når vi bruger IFC's for at udveksle data, IFC selv har jo også en form for klassificering af objekter. Den her klassifikationskode, den kommer bare til at ligge ved siden af IFC's opbygning, således at den også bærer nummeret videre via IFC-modellerne. Og så på den måde sikrer, at informationerne, alle informationerne kan bruges i næste system også. den der tror jeg ikke, jeg vil sige så meget. Det jeg vil lige sige til sidst her, det er lidt med det her med aspekter og klassificering. Nu snakker vi lidt om den der facadesystem der. Alt efter hvem der kigger ind på den, så kigger man jo med forskellige briller ind på den. Når arkitekten kigger hen på den, så ser han en facade, som skal have nogle egenskaber, fordi det skal være en klimaskærm, der skal sørge for, at der kommer noget lys ind og holder kulden ude og blæsten ude og sådan nogle ting. Så han kigger på den med én øjne. Når ingeniøren kigger på den, så ser han det med nogle andre øjne. At der er nogle søjler der i midten, det skal sørge for at bære de kræfter op for taget ned til jorden, frem for det hele var glas, eller hvad det nu kunne være. Når entreprenøren kigger på det, så ser han det på en anden måde. Når bygherren skal drifte, så ser han det på en tredje måde. Så vi har alle sammen forskellige måder at kigge ind på det her på. Det er det, som klassifikationssystemet bruger som aspekter. Det er altså måder, forskellige måder, hvorpå man har brug for at kigge ind på samme objekt. Så nogen kan have brug for at kigge ind på det ene måde, set som en klimaskærm med nogle bestemte funktioner. Andre kan have behov for at kigge ind på en anden måde. Det er en konkret bygningsdel, der skal leveres. Tredje har brug for at kigge ind på en tredje måde. Det er en bygningsdel, der skal driftes, bestående af nogle forskellige delelementer. Og det er det klassifikationssystemet, det gælder både DBK og CCS, bruger som aspekter. Hvis jeg sådan meget kort skal prøve at forklare det, så kan man sige, et aspekt, så vælger man altså en bestemt måde at kigge ind på det, og så tildele nogle egenskaber der. Det er et kort over nogle togbaner i Københavnsområdet, tegnet på en måde, hvorpå at man meget hurtigt og overskueligt kan finde ud af, hvad tog skal man tage for at komme to forskellige stationer hen. Jer, der kender Københavnsområdet, I kan godt se, at det ikke sådan, at stationerne ligger i virkeligheden. Så det her det er altså ikke et kort, der er blevet brugt for at forklare, hvordan de her stationer ligger geografisk. Det er kort, der er blevet lavet til at vise sammenhængen mellem stationerne på let og entydig måde. Og man kan finde Københavns Hovedbanegård inde i midten. Der fremgår, det er et objekt, der ligger derinde. Vis på en bestemt måde på et kort, hvor jeg ser ind på det på en bestemt måde, fordi jeg har det formål med at se på det her. Københavns Hovedbanegård, det kunne også blive præsenteret sådan en der. Det er en anden måde at kigge ind på det. Det er en køreplan til et tog, der kører mellem stationerne. Der ligger Københavns Hovedbanegård også ind i midten. Det er en anden måde at se Københavns Hovedbanegård på. Det er et andet aspekt. Nu skal jeg ud og tage tog, så nu skal jeg se på det på en anden måde. Og det der, det er jo så en tredje måde. Nu er jeg ude på kortet, finder jeg igen Københavns Hovedbanegård. Det er samme objekt, jeg er fat i. Nu er det bare en tredje måde. Nu skal jeg vide fysisk, hvor det ligger hen i verden. Og det der, det er så en fjerde måde. Det er objektet set geometrisk eller fysisk på det. Så det er alle de her forskellige aspekter, og det samme måde kan man sige, at byggeriet har også brug for at se en bygningsdel på flere forskellige måder, alt efter hvilken rolle man har, og hvornår i projekter man ser det på. Og det er sådan en tankegang, som vi skal vende os lidt til, at forskellige parter og forskellige roller i byggeri har forskellige måder at se på tingene på. Sådan har det selvfølgelig altid været. Vi har bare altid håndteret det analogt, forstået på den måde, at det har været den ene part, der selv har sørget for at frasortere alt det, man ikke skulle bruge, og så koncentrere sig om det, man skal bruge.
Det klassifikationen kommer til at gøre, det er, at man vælger de aspekter. Så kan man så frasortere alle de oplysninger, man ikke har brug for. Det er nogle andre, der har brug for dem. Og så kan man koncentrere sig om de oplysninger, man skal bruge. Hvis jeg er meget interesseret i at vide, hvor de fysisk ligger inde i forhold til hinanden, så koncentrerer mig om det aspekt, der har med den fysiske placering at gøre. De aspekter, de bliver i kodningen, der ligger inde bag, de bliver styret af nogle tegn. Sådan var det også i DBK og minus. Så valgte man ligesom et aspekt, svarende til et af de fire kort, som I lige så før. Nu koncentrerer man altså om at se bygningsdelen på den her bestemte måde. De informationer, jeg så får efter minuset, de passer altså til det aspekt. Så minuset, det giver mig... nu tog jeg fat i minus, jeg burde måske starte op på procenttal. Det får den klassifikationskode, at det her det er et væg, eller det her det er et vindue, eller det her det er et gulv. Altså, det er de oplysninger, jeg får fat i der. Hvis jeg går ned og tager plusset og læser, hvad der nu står informationer inde bag plusset, så vil jeg måske finde det koordinatsystem, som koordinatsæt, som du efterlyste før. Det vil stå dernede, hvis man tager det med ind i DBK-koden. Det vil stå, så søger man altså ned i det aspekt, der hedder placering, og så vil jeg finde koordinatet, for det er det, der interesserer mig, fordi jeg skal altså placere vinduet ude på pladsen. Så jeg har brug for det aspekt, der hedder placering. Jeg er ligeglad med det andet. Jeg er ligeglad med, hvilken brandtype det her vindue har. Jeg skal bare sætte det i det væggelement, så jeg koncentrerer mig om placering. På den måde, der kan klassifikationskoden bygges op af flere delelementer, flere aspekter. Og når man sammensætter det, så får man så det lange nummer, som du så siger, hvis man har dem alle sammen med på et givet tidspunkt. Men hver part vil kun bruge dele af det her, alt efter hvordan de kigger ind på de her objekter. Og igen, tænk på, at det er softwaret, der fører de her videre. Sådan som DBK har været tænkt, der har man egentlig kun brugt den øverste derop, klassifikationsdelen. Alle de andre aspekter har ikke rigtig været i brug endnu på DBK, siden de har været der, men det er ikke dem, folk er kommet til nu. Men de ligger klar til, når systemerne begynder at bruge det her, så kan de alle sammen komme i brug. Den, der hedder strukturelt produkt, som nu er et minus, det beskriver noget om sammenhængende. Det, I fandt i DBK med, at et vindue sidder i et væg. Det skal man altså dernede finde den oplysning, hvor den i DBK faktisk lå op under klassifikationsdelen direkte. Den har man altså valgt at hive ud og sætte ned som et aspekt for sig selv. Så det er en af de nye ting, der er sket i CSCS her. Det var sådan set det, jeg ville sige omkring klassifikation. Husk, kravet til klassifikation, det er ikke, at alle skal vide, hvad de her koder betyder. Kravet til klassifikation, det er, at vi som branche skal, når CSS nu er færdigudviklet, vi skal ud og sætte nogle store krav til vores softwareleverandør om at få implementeret det her software. Og det kommer der jo til at være et forholdsvis massivt pres til, fordi opbakningen til CSS er så stor, som den er. Og når det så er sket, så kan vi forhåbentligvis alle sammen få glæde af de ting, der så gør, at hvert system bedre kan sende informationer til næste system. Og dermed, at vi ikke behøver at få informationer ud på dumt analog papir hver gang, og så en genindtastning eller en analyse af, hvad der er på papiret, så man selv udtrækker de informationer, som jeg har brug for på det sted, hvor jeg sidder. Så forhåbentligvis, ved jeg ikke, når I er færdige, det er jo tæt på, så har vi de første brugbare systemer på det her. Men jeg ved også godt, det tager et stykke tid at få implementeret det i byggebranchen som helhed. Så det er i hvert fald noget, I kommer til at kæmpe med. Det er der ingen tvivl om. Det er... Ja. Der er ingen tvivl om, at på den måde, der kommer I med en rygsæk, som I kan bruge frem for dem, der sidder derude i dag, og stadig synes, nej, lad os nu holde fast på papiret, for det har jeg altid været vant til, ikke? Hvor I skal ud og påvirke nogle af jeres kommende kollegaer til at sige, ej, prøv nu at høre her. Hvis vi nu gjorde sådan og sådan her, sådan her, så vil vi få helt anderledes effekter af det her. Tak til Gert. Er det sidste spørgsmål? Ja. Det var alt, hvad du egentlig har fremlagt her i dag. Det undrer mig meget, at lille Bibs fra Danmark ikke, altså, hvordan kan du garantere mig,
det. Ja. Når I bruger så meget arbejde på det, ikke? Ja. Du kan sige, jeg kan ikke give dig en garanti på, at lille bips ikke bliver overrulet. Du kan sige, der er to dele i det. Det ene er, at byggeri er forskelligt sammensat fra land til land, hvordan man blandt andet samarbejder. Det er meget forskelligt, hvordan rådgiver, entreprenører og bygherrer samarbejder fra land til land. Så der er forskellige traditioner der, og de er egentlig ret massive. Skal vi sige, med rollerne er forskellige fra land til land, så samarbejdsformen også forskellige fra land til land. Så derfor er det svært at lave de der internationale beslutninger lige præcis på byggeri. Selvfølgelig kan det lade sig gøre, og selvfølgelig kommer det på et tidspunkt. Det er slet ikke nogen tvivl om. Det man kan sige, det er, at BIP så har lavet de her ting i lille Danmark, kan måske gøre, at vi så kan påvirke resten af Europa, eller hvem det nu er, der nu kommer til at lave det her på en eller anden bestemt måde, således at det, der kommer på europæisk plan, har delelementer af det, som BIPs har udviklet. Fordi vi måske egentlig er foregangsmænd på nogle af de her punkter. På trods af, at vi er lille BIPs. Ikke? Det der så prøver at sikre os, at vi også prøver at finde ud af, hvad sker der internationalt, det er jo, at vi som organisation også deltager i noget af det internationale arbejde. Men jeg siger, CCS, det i og med, at DBK bliver udviklet i Danmark, så er Danmark nu en del af dem, der sidder og udvikler de grundlæggende regelsæt, der ligger under klassifikationen, som både DBK kører på, og CCS kører på. Så vi sidder altså med på international plan nu og med til at udvikle grundlaget for den kommende internationale klassifikationskode. Noget af det, der ligger som grundlag for CCS. Så det giver en eller anden garanti for levetiden af det her, fordi at vi får indført nogle principper internationalt, som gør, at CCS vil overleve, når det sker på europæisk plan. Nu kan man sige, nu kan jeg huske, dengang jeg blev uddannet, der kom de her Eurocodes, dem har I sikkert også haft lidt berøring med, de blev egentlig sagt, jamen, halvt år efter jeg blev uddannet, så var de færdige, og så var de blevet implementeret efter et år, så skulle vi alle sammen på europæisk plan beregne alle konstruktioner på samme måde. Ikke? Der gik vel omkring 20 år, efter jeg så blev færdig, før de egentlig rent faktisk udkom. Fordi at det med at lave sådan noget her på europæisk plan, det tager altså tid. Det samme tror jeg også, der sker her, at ja, vi er ved at støbe alle grundelementerne, men for vi er kommet dertil, hvor man kan blive enige om, lige fra Grækenland til Italien til Danmark, til at gøre de her ting på en fælles måde, jamen der kommer altså til at gå noget tid, så det er ikke om 3 år, det sker. Men selvfølgelig sker det på et tidspunkt. Og du kan sige, at vi har lavet det her, så er vi også med til at præge det. På samme måde deltager vi også i en forening, der hedder ISIS, som er en forening af organisationer på verdensplan, der laver beskrivelser. Beskrivelser, de er jo også, vi kan sige, vi har BIPs beskrivelsesværktøj, det bliver brugt i Danmark, ikke på international plan. Men der er altså en organisation der, som vi deltager i for at sikre sig, at det, der sker på international plan, at vi ligesom dels følger med i, hvad der sker, og dels med til at påvirke det, og dels med til at måske implementere noget af det her, til den dag, når måske kommer et europæisk beskrivelsesværktøj, så har vi været med en del af det, og dermed også kan så bedre overgå til systemet og forberedt til det på det tidspunkt. Ikke? Selvfølgelig kommer der flere og flere standarder, fordi byggeri er ved at blive industrialiseret, og det sker ikke på landegrænser, når det kommer til stykket. Det sker i større samarbejde end det. Så det kommer til at ske på et tidspunkt. Men indtil der, som man siger, så har BIPs sit formål. Ikke? Så jeg har nok en garanti for, at det kommer til at ske på et eller andet tidspunkt. Spørgsmålet er, hvor en år. Og så er vi bedre forberedt på det tidspunkt, end vi er, hvis vi ikke var her. Thank you.